FC Vestsjælland venter. Hvad er dine forventninger til den kamp? Jamen, det kan godt blive en svær kamp, hvis de står så godt defensivt, som de gjorde sidste år. Og er lige så kompakte, men det må vi finde en løsning på, og vi skal spille hurtigt og holde tempoet højt, og så kan det være, at de går lidt død, og der kommer nogle åbninger sidst i kampen. I har jo et rimelig tæt pakkeprogram med Superliga-kampe, Europacup-kampe. Hvad gør I for ligesom at restituere og forberede jer på, at de spændingsniveauer, der nu engang er i de forskellige kampe? Men altså, det vigtigste er, at man så er fysisk klar, når der er så mange kampe, og det gælder om at få sovet og gøre sig klar på andre måder at spise og ordentligt og alle de der ting der. Det med spændingsniveauet, det tror jeg ikke er noget problem. Altså, vi spiller over om et Danmarksmesterskab. Selvfølgelig så er der måske lidt større tænding på i Champions League, men man skal prøve at gøre det så godt som muligt også i Superligaen. Nu har I jo spillet 3 kampe med et relativt nyt hold på stort set alle pladser. Hvordan synes du, det går i forhold til udviklingen af det hold? Det går rigtig godt, og taktisk kunne man også se her i går, at vi står godt på banen, og vi kan godt finde ud af at forsvare. Det er jo det er noget af det vigtigste, så dernæst kommer, at vi også skal score nogle mål, og det skal vi selvfølgelig arbejde på. Det er desværre af det. Men basics er på plads. Sidst i spillet mod Vestsjælland, der vandt du 1-0 på et mål af dig. Kan vi forvente, at du putter 1 eller 2 kasser ind? Jamen, jeg vil gøre alt, hvad jeg kan. Nu har jeg ikke scoret de 2 første, så, og det er jeg ved at være lidt irriteret over. Så jeg vil gøre alt, hvad jeg kan for at score. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.